suspicious. 14 euro, grades going down as I'm stacking up zeros, but not the De Niro. Peach fuzz coming in, cool kid, but my hair cut like I'm a weirdo. Okay, jeg er lige ankommet til Aarhus hjemme ved Karl. Og Karl, han skal nu for første gang se vores poloer. Karl, du får lige en mikrofon på her. Det her det er vores nyeste samples. Du har jo set farven for, den ene. Du skal vide, inden du åbner, at der har den fået et logo i nakken. Sådan skal det ikke se ud, fordi det virkede ikke, og så var der en lappeløsning, og så det ligner lort. Det kører vi helt forfra. Check. Så når du ser det, sådan ender det overhovedet ikke. Dun, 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 dun. Så det er jo den, du har set før. Farven kender jeg jo. Farven kender du. Men det er det er den størrelse, som... Ud fra de mål, vi tog sidst. Come on. Skal du... det eneste, der var... kraven ligger jo mærke til allerede meget. Ja, kraven er blevet mindre. Og det er jo så det her, jeg snakker om med logoet. Det ligner pis. Så det var... Vi tager... Det der logo, man kan se, hvilken størrelse der er, hvilket firma. Ja, men du ved, det skal være mindre det her, og vi vil godt have selve logoet. Ja, det bliver helt forfra, fordi at det var ikke sådan, vi havde tænkt. Fair enough. Spændende. Så den er jo taget ud for de samme mål. Som den, men nu i langærmet. Okay. Hvad synes du om farven? Lige first impression, så vil jeg sige, hvis jeg så den her i butik, så ville jeg skulle gå ind og prøve den. Jamen, jeg synes bare, den er fed. Jeg synes, det er fed farve. Jeg synes, den er meget fed i længden også. Eller længden, men de lange... Ja, det er langærmet, men den kommer også til at... Denne her farve kommer også til at være en, vi laver i kortærmet. Så vi laver den her i kortærm, langærmet. Den her er kun kortærm, og så kommer vi til at have en tredje farve. Ja. Vi synes nemlig også, når vi sådan kigger på farverne, at de her to, de sådan bare går virkelig, virkelig godt sammen, når de bare sådan ligger ved siden af hinanden. Hvad for den vil du prøve først? Langærmet. Langærmet. I wanna try something new. Hoi! Seems like it fits. Okay, den føles godt. Hvad siger vi til den? Den føles sgu som noget, jeg kunne passe. Det ligner det også, du gør. Må jeg lige prøve lige knap nu, så jeg skal bare lige se, fordi at Mathias kommenterede på, at han synes, den så smal ud. Men vi havde jo nemlig... Nej, han har ikke prøvet den. Men vi har jo givet den noget mere. Feels good. Ja, den sidder som den skal være. Men du vil jo ikke have den øverste lukket. Nej, det vil jeg aldrig have. Prøv at åbne op igen. Og så prøv at armene ned, og den falder lige som den skal. Ja, det er den medium. Det er en medium, ja. Og så lige med detaljen her nede i bunden, den her brodering. Fordi den her, den er jo meget mere i øjefaldene end den brune. Ja, det skulle jeg også til at sige. Altså, jeg tror måske, jeg bedre kan lide den anden, fordi den falder mere i. Ja, og det er jo nemlig også det, fordi Victor og jeg har nemlig snakket om vi kunne lide det her, eller om vi ville have den mere subtil. Det er kraftedeme lækkert, synes jeg. Og føj, den er også lækker i knald. Noget af det, som jeg synes er sindssygt lækker med den blå farve her, det er, at den har sådan lidt et skær. Næsten som om der er silke i den. Altså det er der jo ikke, fordi det er jo 100% ulæg. Men altså, den er bare sådan lidt, den har sådan lidt glans til sig på en eller anden måde. Ej, det er fandme nice. Jeg tænker, når vi har fået lavet målene jo, og vi har lavet fitting med Kate, så får du jo bare beholde dem, så er det dine dem der. Oh shit. Det er jo nu, mine sponsorpakker begynder at tikke ind. Altså. Når du tænker med fedt rundt om armene, hvad siger vi til størrelsen af ærmerne? Det føles sgu godt. Er den for stram nogle steder? Den er umiddelbart helt fin. Lige umiddelbart. Prøv at løfte armene og tage dem ned igen, som vi... Prøv det en gang til. Den lander ligesom den skal, synes jeg. Må jeg lige prøve at vende mod mig? Jeg skal lige prøve at mærke. Hvordan ville du have det, hvis den fik bare en lille smule mere, så den ikke så stramt under armene? Ja, det må måske gøre noget. Måske en centimeter rundt, eller en halv centimeter rundt. Sådan så der bare lige er lidt mere, også fordi... Altså nu har vi jo ikke prøvet at vaske den endnu, men ja, hvis den nu krymper en lille smule, så at den har lidt at give af. Altså lige en sommerdag, hvor man lige er lidt mere tan, lige en solbrille på, så lige stå sådan her oppe i hjørnet.
Og det er ligesom om, man har sådan en følelse af, at man virkelig har noget lækkert på. Det er fandme... Altså, man bliver bare sådan helt, du ved... Når man... Jeg er helt stolt, hva'? Ja, man gør fandme sådan, du ved, fordi nu har jeg... Altså, jeg begyndte jo på projektet i juni sidste år, tror jeg det var. Maj eller juni. Og nu begynder jeg at se, at det er fandme næsten et rigtigt produkt. Altså, fordi det eneste, jeg sådan lige umiddelbart tænker jo, det er jo lige det her med ærmet, at den bare lige skal have lidt mere... Sådan, den lige skal have lidt mere her, men er der andet på den? Jeg kan sgu ikke... Jeg kan ikke sætte en finger på det lige nu. Altså igen, jeg tror, hvis jeg stod i et prøverum, så ville jeg tænke, ja, det ser sgu meget godt ud. Bam. Så siger han 2 for 2.000, så siger jeg, ved du hvad, du har en handel. Ej, det, jeg glemmer min mic her, men... men sådan er det. Altså, så, det er jo autentisk, og vi gør det for, at det skal være autentisk. Ja. Så. Det er også det må ikke være for perfekt. Nej. Og det er der, hvor vi er på vej hen af nu, eller du er. Ej, den er fed. Jamen, det er jo det samme som sidst. Det er det samme som sidst. Ja, sådan rimelig subtilt. Det er fandme distinkt, hva'? Det er det nemlig. Det er et godt navn. Jamen, skal vi lige tage nogle mål på den? Ja, yeah. Det er så også fedt. Kæft, den sidder godt, Karl. Ja, den sidder godt. Tit så reflekterer prisen jo, hvad noget er værd. De behøver jo ikke at vide, hvad den koster at producere. Jamen, det har heller ikke så meget med det at gøre. Altså, vi har ikke en vanvittig høj markup. Nej. Sammenlignet med, hvad det rent, hvad den, altså, vi snakker jo med vores designer, Kate, som har erfaring i branchen jo, og så ud fra, hvor vi er henne, hvor vi gerne vil være, så siger hun, at så har hun jo givet os sådan en range af vores markup, og hvis noget, så er faktisk lige en lave anden. Jeg vil jo mene, at du er et eller andet sted rimelig meget vores målgruppe. Totalt. Ung, ambitiøs, der gerne vil fremad i sin karriere, og vil gerne tage seriøst. Og have sådan en der på, kunne jeg forestille mig, at du kan både være casual med den. Jeg kunne tage på en date, jeg kunne tage til et møde samme dag, uden at jeg skulle hjem og skifte. Og det bedste med det her materiale, nu ved jeg ikke, hvor meget merino-uld du har haft førhen, men jeg har jo merino-uld polo derhjemme fra et andet mærke. Det er jo fordi, det er jo det uld, der ligger op mod foråret. Så det har jo åbenbart noget antibakterielt til sig. Så du skal ikke vaske det her lige så ofte. Det lugter ikke sådan på samme måde, vel? Det er det. Det kan godt være, at man måske i løbet af sådan en dag kan mærke, at den har lidt odør. Sæt den udenfor i et par timer, lad den lufte igennem, tag den ind igen, så fint. Det kommer lidt an på, hvad jeg har lavet, og hvor varmt det har været og alt sådan noget. Men det er bare fordi, der er åbenbart et eller andet med det naturlige materiale, som ligger op ad foråret, som åbenbart, altså det giver jo god mening, det der ligger helt op ad foråret, det er jo varmeregulerende. Hvis det er koldt, så holder den på varme. Hvis det er varmt, så er det hjælp med, så lufter den ud. Det kan du vel også godt mærke, at den er sådan åndelig. Det er super lækkert. Altså det er ekstremt lækkert. Det vil jeg sgu bare sige. Skal du ud og kigge dig selv i spejlet igen? Det skal jeg. Og så skal jeg lige, nu skal jeg jo lige sammensætte et outfit her. Ja. Nå, jeg får lige målt her imens. Gør det. Hi Kate. Hi, how you doing? I'm doing great. What about you? Pretty good, thanks. Perfect. Let me just send over the tech. Recording in progress. The tech packs. Yep, she always interrupts us. It's almost there. Basically there. So I would say so. Yeah, I yeah, think it's gonna be pretty quick today. So yeah, Also yeah. I can't stop smiling. It's really nice. It is I really think- nice. The color Yeah, is also yeah. great. The inside part, when I get to Copenhagen, So you can look on the website and be like, oh, I like that. that would be great. That would be great. Yeah, and so a lot of them, they're not, I think that was my only Danish one, but Så overordnet set, altså, så er vi jo egentlig, så er vi jo ved at være der nu, Karl. Der er jo lige nogle meget små ændringer, men Jeg siger kudos til dig. Det er sgu godt gået. tak. It's fucking great. Men ja, det er jo også sjovt igen at være med på møderne. Fordi, lad os sige, for 2 gange siden, der stod jeg godt nok og tænkte, okay. Du ved, altså, forstå mig ret, det lignede sådan en kids drawing af en trøje. Altså, der er jo virkelig kommet langt, der har virkelig været fremskridt. Første gang, det var også sådan, Victor fandt lige vores første sample frem her den anden dag, ikke? Og den var jo, som du selv sagde, den var jo orange. Og så var den sådan dobbelt lag af, fabric, og det, altså det var helt godnat. Ja. Men det er også fedt på en eller anden måde, at man virkelig ser noget fremskridt. Jeg glæder mig virkelig til at bare have den på. Jeg glæder mig til at få komplimenter. Damn, you look good today. Ja.
Du må virkelig lige fortælle mig, hvis der er nogen, der komplementerer. Jamen, det kommer det. Du er den første, der kommer til at høre det. Ja. Men Carl, skal vi ikke... jeg tænker jo, du får lov at beholde de to nyeste sample. Fordi jeg skal tage de der billeder der, så tager jeg den gamle med til København. Og jeg tager billeder af det til hende. Jeg tænker også, det er mest de nye, du vil beholde. Det... Ja, helt sikkert. Men Carl, skal vi så ikke bare gå ud og få noget at spise? Lad os gøre det. I'm staying so high. Put the ladder all the way up till we touching the sky. And you know you're dead wrong, you in love with a lie. All I wanna do is free your mind. We don't see no lines, we don't color inside. It's a very small world, we don't fuck with the size. Næste station, Skanderborg. Okay, jeg prøver at holde den her lidt kort. Jeg sidder i toget. Der er godt nok, det er kun mig lige nu. Så jeg kan godt lige sidde og snakke. Klokken er lidt over 10 lige nu. Vi er lige kørt igennem Skanderborg. Overordnet set, så har det været vi fik gjort det, vi skulle, og vi er ved at være ret langt nu. Altså, hold kæft, for jeg er stolt over at kunne se, at man endelig... Altså, nu er det jo et produkt, man kan have på, og da vi lige tog ud og fik noget at spise, se ham gå med den på ude på gaden. Altså, det var sådan, minder mig lidt ligesom første gang, at mine billeder og videoer, at de ramte mig første gang. Altså forstået på den måde, hvis de blev brugt til en annonce, og de ramte mig på mine sociale medier, eller jeg så dem på det sted, de blev brugt fysisk, eller hvad det var. Det minder mig lidt om det. Og nu begynder det. Nu begynder det sjove. Produkterne kommer ud, og Carl begynder at høre, hvad andre folk siger, og jeg har hørt lidt, hvad hans roomies sagde, og altså... Nu handler det bare om for mig at være så kritisk som muligt, fordi der er jo også det aspekt, at folk, der kender mig, eller når man står ansigt til ansigt, om de kender mig eller ej, at de pakker det lidt ind, eller de måske fortæller mig lidt det, jeg gerne vil høre, fordi jeg står og lytter med. Så nu handler det for mig om, at når de giver mig feedback og siger, at de kan lide det, så læse kropssproget, eller andre ting, der ligesom siger, mener de det, eller mener de det ikke helt. Nå, men nu vil jeg stoppe kameraet for i aften. Det kan måske være, at jeg filmer lidt, når jeg når frem til København, men ikke mere i det her setup. Og så vil jeg ellers bare gå i gang med at få forberedt mig til i morgen og få nogle flere ting gjort.